Den digitale teoriprøve. Når du skal til teoriprøve, så er der en række forhold, som det er vigtigt, at du er særligt opmærksom på. For det første skal du komme til tiden. Hvis du for eksempel har fået at vide, at din teoriprøve finder sted kl. 13.15, så er det kl. 13.15 og ikke kl. 13.16. Sagt på en anden måde, det er vigtigt, du kommer til tiden og helst i god tid. Det er heller ikke sjovt at ankomme stresset til en teoriprøve. Førstegangserhvervelse. De dokumenter, du skal have med, er det lidt afhængig af, hvilken situation du er i. Hvis det er første gang, du vil have kørekort, så skal du have din ansøgning om kørekort med tilhørende underskrifter fra din kørelærer og fra dig selv. Sammen med ansøgningen skal der være et kørekortfoto med. Uden foto kommer du ikke til teoriprøve. Derudover skal du have din lektionsplan med nødvendige underskrifter fra din køreskole og fra dig selv. Og så skal du kunne legitimere dig. Det vil typisk ske ved hjælp af pas, som skal være gyldigt, og hvis du ikke er i besiddelse af et gyldigt pas, så kan du som alternativ medbringe et sundhedskort eller dåbsattest, fødselsattest eller navneattest, suppleret med billedlegitimation. Udvidelse af kørekort. Hvis det er en udvidelse af kørekortet, du er i gang med. Hvis du for eksempel i forvejen har kørekort til bil, og nu skal have kørekort til motorcykel, så forholder det sig en smule anderledes. Så skal du selvfølgelig stadigvæk have din ansøgning om kørekort med. Du skal også have din lektionsplan med tilhørende underskrifter fra både dig selv og din køreskole. Men så skal du også tage dit kørekort med, og hvis dit kørekort er kreditkorttypen, så gælder det også som legitimation. Hvis det ikke er kreditkorttypen, så skal du have et gyldigt pas med. Hvis ikke du har et gyldigt pas, så er det dåbsattest, fødselsattest eller navneattest, der gælder, eller sundhedskort plus billedlegitimation. Skal du generhverve? Hvis du skal generhverve kørekortet, hvis du har fået frakendt dit kørekort, så skal du have din ansøgning om kørekort med, og så skal du have legitimation med, altså et gyldigt pas. Men igen, hvis passet ikke er gyldigt, eller hvis ikke du har noget pas, så er det altså en dåbsattest, navneattest eller sundhedskort samt billedlegitimation, du skal have med. Kontrollerende prøve. Hvis det er en kontrollerende køreprøve, du skal op til. Altså at du har fået betinget frakendt dit kørekort og således stadigvæk er i besiddelse af dit kørekort. Så skal du medbringe din ansøgning om kørekort plus dit kørekort. Og hvis det kørekort du har, er kreditkorttypen, så gælder det også som legitimation. Men hvis det ikke er kreditkorttypen, så skal du medbringe pas, og hvis ikke du har et gyldigt pas, så må du tage sundhedskort eller dåbsattest eller navneattest, samt billedlegitimation med. Hvis nogle af disse ting ikke er med, altså hvis du har glemt nogle af tingene, så kan du være fuldstændig sikker på, at så bliver du afvist til prøven, og så er du nødt til at bestille en ny prøve, med de udgifter det nu medfører. Inden selve prøven. Det er ikke tilladt at bruge nogle hjælpemidler, hverken af elektronisk art eller ved hjælp af noter, bøger eller andre ting, du kunne finde på at medbringe. Alle bliver tjekket inden de går ind i lokalet, for at sikre at der ikke bruges nogen former for hjælpemidler. Selve teoriprøven foregår på den måde, at du tager plads ved et bord med skærm og tilhørende headphones. Her skal du logge ind med Mit ID, hvor du kort får lov til at bekræfte din identitet via Mit ID på din mobil, som herefter fjernes. Du skal følge anvisningerne på skærmen, som hjælper dig med at starte en digital teoriprøve til den kategori, du skal op i. Der er 25 billeder til alle kategorier, undtagen lastbil med anhænger eller erhvervskørekort til bus, hvor der kun er 15 spørgsmål. Til hvert billede er der et spørgsmål, og op til 4 svarmuligheder. Svarmulighederne besvares som multiple choice. Det vil sige, at du vælger den eller de svarmuligheder, som du finder korrekte. Spørgsmål og svarmuligheder kan oplæses ved klik på højttalerikonet. Når alle 25 eller 15 billeder er gennemgået, og du har svaret på alle billeder, så er prøven slut. Du kan nu rejse dig og forlade lokalet. Resultatet, om du har bestået eller ej, sendes direkte til din e-boks. Husk, du må højst have fejl i 5 af billederne til teoriprøven. Hvis du tager kørekort til lastbil med anhænger eller erhvervskørekort til bus, så må du højst have 3 fejl.